Jeg ved godt, hvor jeg skal hen. Ja. Nej, Det ved jeg ikke. I er ikke særlig god til det. Ikke mig. Okay. De er bare ikke lavet til det sådan nogle mad her. Brækker du en om igen, eller hvad? Er der kage? Du skylder kage med creme til næste gang. Det var 2 opkald. Det var vigtigt, jeg havde spørgsmål omkring dansk stil. Det tæller også. Nej. Jo, det tæller opkald. Nej, fordi det var her vigtigt opkald. Prøv lige at se. Som jeg faktisk havde sagt, at jeg ventede på et opkald. Jeg kan bare ikke huske det. Jeg sagde det meget lavt. Ouch. De der... Gelænder. Ja! Har de konkurrencer med? Ja, den gav sig lige helt fint, den der røg i. Okay. Jeg mast fingeren. Godt det ikke på langt. Det var en drejning, der gav sig. Hvad er klokken efterhånden?